YouTube. I dag vil jeg lave et deck review på Bicycle Pro Poker Peak, som de hedder. Det er nogle lidt specielle kort, som de bliver ikke solgt sådan vanvittigt mange steder i Danmark. Du kan købe dem på Pagani. Men jeg kan lige prøve at tage dem ud af æsken. Der medfølger i sådan et ekstra kort med lidt reklame eller et eller andet. Så er der 2 joker, en normal joker og en garanti joker. Og så det med, hvad hedder det, Big Fat Jumbo Index, med hvor de sidder i alle hjørner tegnene. Synes jeg i hvert fald selv, der er ret dejligt. De er ret gode til scenetrylleri og sådan noget. Og så er det ellers er det standard med tallene og billeder og sådan noget. Det er også en rimelig god kvalitet, som man kan se på bagsiden også. De har en lidt speciel bagside, ellers det er den normale, bortset fra at der står Bicycle, og så har de lavet den hvid ligesom på en normal æske for eksempel. Nu skal jeg se, om jeg har en normal æske et eller andet sted. Her. Så kan vi prøve at sammenligne med, der sidder det her blomster i siderne og står Bicycle og sådan noget. Det synes jeg i hvert fald selv er ret tight. Men de er okay til vifter. Det er ikke det allerbedste viftekort, men de er fine nok. Og de er gode til poker og andre casinospil og sådan noget. Og de kan også sagtens lave farrav. Det er de dejlige til. Og ellers er de okay bløde og rimelig smooth. Skal vi se her. De er også ret gode til. Okay, det gik så ikke lige vildt godt det der lille drop, men de er en lille smule stive i det. Men ellers er de ret gode. Og det er sådan set mit deck review på Poker Peak. Så ses næste gang, når jeg laver en ny.